Landskabet her, det er jo et meget tydeligt landskab. Det er flade, og det er, det er horisont, og alt er horisontalt, afbrudt af nogle få linjer, som er læhegn, eller adskillelsen imellem to marker. Så for mig har det været vigtigt at få hus og landskab til at smelte sammen. Og det handler også om geometri, det handler om at få at arbejde med bygningen som et stof, i stedet for at præcisere facader og tag i forhold til landskabets flade, så har vi arbejdet modsat. Vi har sagt, at vi har landskabets flade, og op ad den flade, der foldes huset. Så ved at arbejde med bygningen i strå eller rør, tagrør, så kan vi så næsten smelte hus og landskab sammen, fordi farverne og måden bygningen patinerer på, det er jo i virkeligheden et stof, der er taget fra landskabet, altså tækkerøren. Så de patinerer også og indgår i landskabets farvesætning. Og ved at arbejde med geometrien med diagonale linjer, så arbejder huset sig op af den flade. Altså næsten som hvis man tog landskabsfladen og så den som et stykke papir, man kunne folde. Arkitektur kan jo i høj grad være med til at forandre et sted og et helt område. Det er sådan, at hvis man får skabt et sted her, som bringer nysgerrige besøgende til, så er det ikke bare stedet og huset, som folk besøger første gang, men de begynder også at interessere sig for området omkring. Og det betyder, at man kan med et ganske faktisk lille indgreb eller lille bygning, som Vadehavscenteret for eksempel, gå fra at have 15.000 besøgende til 100.000 besøgende. Så på mange måder kan man sige, at det er ret små investeringer i arkitektur, som folk kommer for at opleve, kan have et meget større impact, en meget større indflydelse på et område, end man umiddelbart skulle tro, at det ikke bare er de besøgende, der kommer til bygningen, men alt det andet omkring det, der sker. Og så er det samtidig væsentligt, at man i lokalområdet identificerer sig med bygningen, og at man er med til at bakke op om den. Fordi den opbakning er sådan set halvdelen i virkeligheden af forståelsen af stedet som autentisk også. Og det er meget vanskeligt på mange måder at skabe noget ikonisk et sted, der ikke beder om det. Altså hverken i forhold til den fysiske kontekst, men også i forhold til den kulturelle kontekst.